mere cool du kan føle dig, jo bedre. Jeg skal føle. Jamen så lad os starte ved begyndelsen, Kvist. Men hvor er begyndelsen? Altså, hvornår startede du til fodbold, og hvor var det henne? Jeg kommer oprindeligt fra Birkerød, hvor jeg også stadig bor med min familie. Og startede som 6-årig. Eller faktisk sjovt stod, jeg startede som 5-årig, men blev taget ud af klubben igen. På grund af, at jeg var vant til at spille med storebror. Så når jeg mistede bolden, der blev jeg meget aggressiv. Og det var, lad os sige, det var min mor, jeg var ikke helt glad for, fordi jeg var vant til på en storebror, der er 4 år ældre end dig selv, kan du bare gå hen og slå. Men det er ikke noget, du skal gøre mod nogen på din egen alder, når du spiller, når du er 5 år gammel. Så der blev jeg valgt at tage ud igen, og så blev jeg startet igen som 6-år. Så du skulle lige ud og lære, hvordan man... Ja, jeg skulle lige lære at opføre mig ordentligt. Og hvordan var det at spille fodbold i Birkerød som 6-årig? Det var alle de tider, man altid husker. Det er jo børnefodboldstiderne. Går man selv forbi nogen, der på fodboldskolekamp, man kan huske tilbage på det. Det var jo fantastisk. Altså, det var dengang, det var det bedste i hele verden. Det var, når du så en fodboldbane og en bold. Så det er tider, man altid vil huske tilbage på. Jeg tænkte, det er noget, man... gerne vil se måske sine børn, den dag, sådan nogen kommer, også gør det, og husker at nyde fodbold, der ikke altid var helt for seriøs. Og hvad sker der så? Hvornår begynder du ligesom at tænke, jamen okay, nu er fodbold ikke kun sjovt mere, nu er der også noget, du virkelig vil prøve at forsøge og jagte? Det sker, da jeg begynder at træne med ude i Nordsjælland til noget, der hedder specifik træning, og i Lyngby samtidig. Da de to tilbud ligesom kommer, at jeg skal træne med derude, og jeg har gjort det i noget tid, så kommer der tilbud om, at jeg vil spille i klubberne. Og der begynder jeg jo, der må stadig jeg være der, jeg er 11 år gammel. Så der begynder det ligesom at gå op for en. Samtidig med, at man stadig er barn, og man tænker, jamen det er jo bare et klubskifte, det kan vel ske for alle. Men når jeg så får snakket med min far om det, så begynder det jo at være godt for en, at det godt kan blive til noget seriøst. Og noget, der kan gå ud over ens fritid, og i den alder, der er det jo fritid, det er jo det bedste, man har i hele verden, og sammen med sine venner. Så der begynder det sådan at gå op for mig at sige, at er det noget, jeg vil bruge mit liv på det her? Og hvordan kan det så være, når du har trænet med i Nordsjælland, du har trænet med i Lyngby, du er fra Birkerød, hvordan kan det så være, at du ender herude i Brøndby? Altså, jeg starter med at vælge Lyngby, fordi at det mente jeg bare, jeg følte, at der var et bedre sammenhold omkring holdet. Og jeg havde det bedre sammen med spillerne. Og så er jeg lige så stille derud til at blive det sidste halvår af U13. Så fik jeg tilbud om at komme herud og spille. Brøndby har jeg altid set på som en stor klub i Danmark. Det er det stadig, og det mener jeg også, det er en af de største. Vores familie kender Thomas Frank-familien. Teglfamilien der, så jeg har altid set Brøndbys kampe og skal vi sige, haft et lille håb for, at det gik så godt som muligt for dem. Og da jeg så får tilbuddet, så ser jeg hurtigt på at sige, at jeg får tilbudt noget skole samtidig. Over på Brøndby Vesterskole, hvor jeg går i idrætsklasserne, og da jeg kan få det til at hænge sammen, både skole og fodbold, tæt på hinanden. Og ser jeg det som en mulighed for, at det kan blive til noget stort på et tidspunkt. Så hvornår er det, du rykker til Brøndby? Det er som uge... Det er som det sidste halvår af uge 13. Anden sæson. Der er 2 sæsoner på det år. Sådan år. Hvordan var det så at skifte til Brøndby? Altså, var det noget andet, end det, du havde været vant til? Var der noget, der var anderledes? Det er et hårdere miljø. Altså, man kan godt mærke miljøet på, at jeg kom fra Lyngby af og var... En af de bedste på det hold kommer herud. Hele truppen er næsten blevet skiftet ud. Dem, der er tilbage, kan man godt mærke, at der er nogle typer, som siger, du skal ikke komme her og tro, du er noget. Allerede i den alder.
Altså, hvor hvis du kom lidt og spillede lidt for smart, så fik du bare en tackling. Og det lyder jo lidt sygt at tænke over, når man siger, at det var i en alder af 13 år, og selvfølgelig er tacklingen heller ikke så hård, som dem, der kommer i dag er. Men i forhold til, at du selv var i den alder, så var det jo noget hårdt noget. Men jeg finder mig hurtigt til rette, og hele holdet bliver... Vi får et sammenhold, som jeg ikke har haft på et hold før, og ender faktisk også med at vinde guld derovre. Det Brøndby, du kom til dengang, og der er jo sket rigtig meget herude altså på førsteholdet, men jeg tænker også, at det er noget, der fylder, når man render rundt i masterclass, at man kan se, at der er en vej ind til stadion. Altså, hvordan har du oplevet alt det udenom med Superliga-holdet? Der er blevet talt rigtig meget om masterclass i medierne, og I render og laver et arbejde til daglig. Altså, hvordan har det påvirket jeres spillere? Man skal jo huske at læse det gode og ikke det dårlige. Der har været rigtig mange, der har været kommentarer på, at masterclass ikke gør deres arbejde godt nok. Der har været kommentarer på, at det har været masterclass er fantastisk for Brøndby. Jeg synes, masterclass for Brøndby er rigtig godt, og man skal også huske at høre på det. Altså jeg mener, at det er godt, fordi du kan jo se nu. Lindstrøm, Bjur, Skipper, Hermansson, Frandrup Anis. Altså vi har jo masser af spillere, der kan følge med på højeste plan i Danmark. Og derfor det er jo, det vil jeg mene, er masterclass skyld, der har gjort det. Altså, jeg har ændret mig ekstremt meget som fodboldspiller i masterclass. For at være blevet en helt lille spiller til at gå op og faktisk at blive en, der også kæmper med i de store dueller. Ja, det vil jeg gerne lige blive lidt ved, fordi du, på trods af, at du ikke er den højeste angriber, så er du faktisk du har en ret vild springstyrke. Og det kan man også se, når du scorer mål, så fejrer du det med... med en flikflak, som vi ikke har set på Brøndby Stadion, siden Chris Katongo, han spillede herude. Hvor kommer det fra? Jeg var dengang, fodbold var for sjov, og fodbold var ren og skær fritidssport. Der gik jeg samtidig til springgymnastik. Og jeg både gået, før det var det gymnastik, og så efter springgymnastik var det en lille smule parkour. Og det har jeg fra min mor, som har været springgymnast, min storebror, som er gammel springgymnast, instruktør nu. I det. Det har altid været en del af mig, at det var sådan noget, jeg kunne. Og så har jeg aldrig været bange for at slå mig i sådan noget. Så derfor har jeg tænkt, det selvfølgelig kan jeg da gøre det. Jeg har set andre, jeg så min storebror gøre det, og det er jo den måde, man ser op til en storebror på. Det er at sige, jeg vil gerne være ligesom ham. Og jeg så, han kunne gøre det, så tænkte jeg, det vil jeg også gerne lære. Det så endte ud i, at det er noget, jeg bare har fået ind i årene, at springgymnastik, det er en del af mig. Familien er vigtig for dig, kan jeg høre. Det kan man også se med din arm. Men du har en tatovering, kan du prøve at forklare? Jamen, vi har den alle fire i familien. Både min storebror, mor og far og mig. Og så har vi fået lavet et lille hjerte inde i hver vores. Så jeg har et her, som man kan se. Så har min storebror et modsat, og min mor har et hernede, og min far har et her. Og så er det, altså det skal jo repræsentere en firkløver. Fordi det er det, vi mener, vi er her. Altså en firkløver, det er jo noget lykke. Og det mener vi også, vores familie er. Vi er en lykkelig familie derhjemme. Og så samtidig så kan du se, hver bladene, det er et hjerte. Og det er et hjerte, der fortsætter hele vejen, så det er et evighedshjerte, som altså, jeg skal repræsentere, at vores familie skal aldrig spilles op. Det vil altid hedde familien Kvistgaard. Og hvad har de betydet for dig i din rejse fra fodbold er for sjov og lidt for aggressiv Mathias til ham, der nu har fået debut for Superligaen? Alting. Jeg har ikke, i min familie er der ikke noget, der hedder... det er nok også derfor, jeg bliver lidt sur nogle gange, når jeg ikke vinder. Jeg har aldrig fået gaverne i min familie. Det har altid været... hvis jeg har været 5 år gammel, og jeg har spillet mod min storebror, som var 9-10 på det tidspunkt i fodbold. Nej, jeg fik ikke et mål nede på græsset. Så fik jeg bare ikke lov til at score den dag. Det har altid været noget, man skulle kæmpe for. Og det er jo det, der har været med til ligesom at give mig min... aggressivitet og vilje til, at jeg vil vinde hver gang. Samtidig så har de støttet mig. Altså, der har ikke været noget tidspunkt i min karriere indtil videre, hvor jeg ikke har fået støtte hjemmefra. Jeg husker, jeg får fortalt af min far forleden efter min debut, at han havde ikke troet, jeg havde været inde over landshold. Han havde ikke troet, jeg havde været inde under Superligaen overhovedet på noget tidspunkt. Og det skal han jo sige nu, fordi at nu, det er nu der, jeg kan smile tilbage på det og sige, at jeg gjorde det. Og jeg vil fortsætte med at prøve på det.
at komme netop. Men han siger til mig, en af de første dage, da jeg er U13 og kommer i Brøndby, der går vi forbi stadion derude. Og så siger jeg til ham, at jeg gerne vil spille derinde. Og han siger til mig, at det er godt. Det er godt, jeg har ambitioner. Men så fortæller han mig så her forleden, at han tænkte ind i sit hoved, at altså, ja, det er fint, du drømmer. Tro på det, ikke? Fordi han ikke selv troede på, at jeg ville nå så langt. Men det synes jeg jo, at det er jo i dag fantastisk at kunne tænke tilbage på at sige. Altså, nu er jeg så godt nok ikke spillet ind på det stadion, men jeg har været en del af truppen, og nu har jeg skrevet under, så jeg i hvert fald får sandsynligheden for at komme derind, og så forhåbentlig også få et par kampe derinde. Ja, ja, fordi det er jo så det næste. Du CB, han hiver fat i dig, eller din agent, eller hvordan, og lægger en kontrakt på bordet? Ja. Vi har snakket om, hvad der skulle ske, og Brøndby kommer med et tilbud, og så var det ellers bare, som det jo er, frem og tilbage. Og så for at blive enige om en aftale. Vi fandt så en aftale, som begge parter vi var tilfredse med. Og så tænkte vi, hvorfor ikke skrive under på det? Du har haft et brandvarmt forår jo efter corona. Var der andre klubber, der var begyndt at røre på sig også, eller var det kun Brøndby? I mit hoved var der kun Brøndby. For mig var der kun Brøndby. Men du hørte ikke om interesse fra andre? Nej, ikke det store i hvert fald. Hvordan var det så at komme ind og blive en del af Superliga-truppen? Både til træning, men også at få lov at være med på en kampdag? Det var kæmpe. Det var stort. Det var en det var en mærkelig fornemmelse. Altså, vi møder op sent. Ikke noget tidligt. Vi tager i lufthavnen. Vi flyver derover, hvor jeg, altså det er jo allerede der er lige nyt for mig. Man flyver ud til en kamp. Det har jeg aldrig prøvet før. Bliver tjekket ind på et hotel for at være der i et par timer. Alt var surrealistisk på en eller anden måde. Men jeg gik ligesom og lænede mig op til de unge drenge. Frandrup især læner mig rigtig meget til derop. Han har været rigtig stor hjælp for mig. Han er også selv en af de yngste, så der er et hierarki over at sige, hvem gør hvad. Så derfor læner jeg mig meget op på Frande, fordi jeg tænker, vi må på den måde være det samme sted, fordi det er den yngste og den næste yngste. Og han hjælper mig og siger, at nu gør vi det her, nu gør vi det. Og så er der en valgfri her, som du kan deltage i eller ikke. Så det var en fantastisk tur derover. Resultatet, det er ikke noget, man gider at snakke om, men selve oplevelsen i at være derover, det var fantastisk. Så jeg var bare ked af, at det skulle være uden fans selvfølgelig. Hvad har du lært af sådan at træne med Superliga-holdet i forhold til, hvor kan du godt være med? Er du måske blevet lidt overrasket over noget? Er der nogle steder, hvor du har fået øjnene op for, okay, her mangler jeg sgu lige det sidste? Eller? Ja. Altså, når man kommer derop, så kan man godt mærke, at der er mange ting, jeg skal bygge på jo. Jeg skal bygge flere muskler på, jeg skal have mere fart i mit spil, jeg skal tænke hurtigere. Alt går bare stærkt i forhold til, hvad det gør på U19, og det er ikke fordi, jeg gider ikke sidde og sige, at U19 ikke går stærkt, for det går også sindssygt stærkt. Altså, det er det højeste niveau, og jeg mener, at jeg spiller på et af de bedste U19-hold, der er i Danmark. Og det går jo også, når vi træner, altså, der er det højt tempo, men jeg kan godt mærke, at der er forskel til senior. Og det er noget, man lige vender sig til. Ja. Og så stadigvæk godt ved, at du skal bygge mere på. Ja, fordi det er så det næste. Jeg har set mange ungdomsspillere komme op i Brøndby og få deres seniorkontrakt, og så på en eller anden måde blive lidt for tilfredse måske med, at nu havde de ligesom nået målet. Hvordan holder man sulten, så man ligesom bliver ved med at opnå sine mål? Altså, nu kan jeg ikke snakke for andre selvfølgelig, men jeg har jo en sult om, at jeg er ikke færdig, før jeg spiller. Nu har jeg fået lov at få en aftale. Vi er blevet enige om en aftale, og det er jeg glad for. Men jeg er ikke glad, før jeg får lov at spille. Jeg vil gerne spille hver weekend. Og det kan selvfølgelig blive svært, når man er en af de yngste og stadigvæk kan spille med nede hos U19. Men hvis jeg er det U19, jeg skal spille på hver weekend, så er det U19, jeg spiller på hver weekend. Og så må jeg lave nogle præcisioner på U19, så jeg får lov at i starten komme med på bænken
inden hos de store drenge, og så også få lov at spille nogle minutter derinde. Ja. Hvad drømmer Mathias Kvistgaard om? Jeg ved, at vi har også et fælles hold i England. I Liverpool. Liverpool. Ja. Ja. Altså, er det sådan den ultimative drøm, hvis du skal drømme lige så stort, som du skulle som 13-årig dernede? Den ultimative drøm, det er at spille i Liverpool. Det er efter min mening, den bedste klub i England. Altså, der er ikke nogen folk, der argumenterer så meget, de ved med, at det er første gang, de vandt Premier League, og det er det mest vindende hold i England, og det... Jeg har det fra min far, Liverpool-fan. Man får tit den der som Liverpool, at nu begynder man at snakke. Man var stille, da man var lille, så der var ikke så meget at snakke om det. Men 100% Liverpool. Det var kæmpe stort. Kan du godt som angriber også fordi kigge lidt på Roberto Firmino og tænke... Altså, og lade dig inspirere lidt af ham. Jeg synes også, at du har nogle af de der kvaliteter, som han har i presspil og aggressivitet. Ja, det kan man. Det kan man. Helt bestemt. Nu gør den ondt at fortælle jo, men hvis der er en angriber, jeg kigger op til og godt kan lide, så er det Aguero. Kun Aguero. Og det er ikke noget, jeg er ikke City-fan eller noget, men den måde, han er på, den måde, han spiller på, vil jeg sige, der er ikke så meget pis med ham. Det er bare, han får bolden, og så er det bare videre med den, og hvis han får bolden ind i feltet, så er der mål. Og det er jo selvfølgelig noget, man altid som angriber gerne vil se op til. Ja. Og var der noget, du scorede i foråret efter corona, så var det mål. Du trænede rigtig meget under coronapausen, var det rigtigt? Hvad gjorde du for at stå så skarpt, til du kom tilbage? Jeg holdt mig, man skal huske, i coronapausen, der var det vigtigste, det var jo, at spillerne, vi fik holdt os i gang. Og det er jo selvfølgelig ikke kun at holde sig i gang i formen. Altså, formen er selvfølgelig også en rigtig stor del af det. Men det er stadig at få nogle boldberøringer også. Altså, og det er lige så meget, man kan sige, stille sig hjemme i haven, bare stå og jonglere i en time. Og bare stå og lave nogle tricks ned i haven. Altså, bare for at få den der fornemmelse af, at det er jo fodbold, vi spiller. Det er ikke en løbesport. Det er fodbold. Og der mener jeg, at jeg fik holdt mig godt i gang på den måde, at jeg først var ude at løbe, og så rigtig tit bagefter var op og spark til noget bold. Og selvfølgelig som har jeg altid fået besked på, at både ikke så meget mor, men storebror og far, at sige, at en rigtig angriber skal kunne sparke med begge ben. Og det, så jeg øvede mig meget på venstre ben, og jeg har heller ikke glemt mit højre ben. Så da du kom tilbage, så scorede du faktisk en del af målene med venstre benet, var det ikke sådan? Jo, var det. Kan du huske fordelingen? Altså, det er et mod et venstrebensmål mod OB. Så var det et højre ben og et venstre ben mod Nordsjælland. Så var der ikke nogen mål mod Vejle. Så var der et højre ben og et venstre ben mod FCK igen. Så det er bare, altså det gav på 8. Ja, altså, du tænker, at det må være noget af det fedeste, når man sætter sig noget for, og så faktisk går ud på banen og viser det også. Det er det jo. Det er det 100%. Altså, det fedeste er, når man kan se det, man gør til træning, det også kommer ud på banen. Og det er både som enkeltspiller, men også som hold, når man træner. Hvis vi træner en opbygningsøvelse, og man så lige pludselig ser, at vi får en chance på nærmest de samme afleveringer, som der var i den øvelse. Det er jo, fordi så kan man se, det er der, man føler, det giver på det. Altså, at jeg siger, det virker, det vi gør. Det er ikke bare noget, vi gør for sjov. Det er noget, der er tanke bagved. Og du fortalte indledningsvis, at du lige skulle rives ud af klubben, da du var lille, for at styre dit temperament. Altså, ja, du er stadigvæk en meget aggressiv spiller. Du kan også stadigvæk godt blive lidt hissig og sådan noget nogle gange. Altså, hvordan har du arbejdet med at bruge det positivt? Så det ikke bliver en hemsko, men det faktisk er noget, du kan bruge i dit spil. Det har arbejdet... Jeg har snakket rigtig meget med trænere og andre personer i klubben om det. Fordi at det er jo selvfølgelig noget, der har udfordret mig rigtig meget. Og det er faktisk ikke så meget det, der er sjovt. Det er ikke så meget mine medspillere, som jeg ikke er så gode venner med. Det er dommerne for det meste, at jeg ikke er tilfreds med den måde, de dømmer på. Og det er jo, altså, man lærer i sidste ende, og det har jeg lært 2 gange nu, at det ændrer ikke noget, at jeg råber af dommeren. Det,
det gør ikke noget godt for mig, det gør ikke noget godt for ham. Udover at han får en chance næste gang, for jeg nok får et kort. Hvilken farve det har, det kommer så an på, om jeg har det i forvejen eller ikke. Men jeg har lært at bruge det positivt på at sige, at i stedet for at råbe af nogen, så bare råbe ud i luften. Det gør jeg rigtig tit. Og kan man også bruge det sådan spillemæssigt? Ja, bestemt. Man kan bruge det som man kan jo sætte det ind i sin aggressivitet. Hvis man er sur, så kan du ligesom sige, at du vil ekstremt gerne vinde den næste duel for ligesom at sætte dit præg nu. Samtidig så er det også noget, hvor man kan sige, at man må godt råbe en medspiller. Og det er jo ikke noget at sige, det er ikke mig, der kommer råbe, de må, jeg får også en sviner en gang imellem. Og der er det bare vigtigt at huske at sige, at det er noget, der sker på banen. Det er ikke noget, der skal med i omklædningsrummet. Dem, der skændes på banen, og så efter det går i omklædningsrummet og skændes videre, det synes jeg ikke er, det er ikke noget, der skal ske. Altså, det er ikke professionelt nok. Det, der sker på banen, det bliver på banen. Så må man tage den på et andet tidspunkt. Og så lige til allersidst, Mathias Kvistgaard om 3 år. Hvor er han? Forhåbentlig. Mathias Kvistgaard om 3 år. Forhåbentlig en drøm, en startelverplads på Brøndby Stadion.